Det er det vildeste, jeg har prøvet i hele mit liv. Det var rigtig, rigtig hårdt mentalt. Vi oplevede nogle ting på et halvt år, som der er nogle fodboldspillere, der ikke oplever på en hel karriere. Men når det så er sagt, når man kigger tilbage i bakspejlet, så var det utroligt stort at være en del af. Fordi jeg følte ligesom, at vi genrejste os på en måde. Det vi var igennem, det var utroligt hårdt, men at vi så kom ud af det, det viser bare den styrke, som der er i klubben. Men jeg vidste godt, at så stor en klub som Brøndby, at der altid ville være nogle udfordringer. Så jeg var der lidt mentalt klar på nogle udfordringer, men selvfølgelig ikke i det perspektiv, som det nu kom frem. Jeg har altid været utrolig stolt over at bære Brøndby-logoet på mit bryst. Det har altid været en drøm for mig at komme herud, så jeg har altid været glad, når jeg har været på arbejde, som man nu siger. Men selvfølgelig har der været dage, der har været lidt tungere end andre. I og med, at der selvfølgelig var nogle problemer eksternt og internt, og det påvirker os alle sammen i den periode. Personligt så havde jeg selv haft søvnproblemer, og tingene lå og kørte rundt i hovedet, så snart du lukkede øjnene. Og det er jo klart, at når Brøndby er den klub, som de nu er, og der er så mange følelser i og omkring klubben, så er der jo mange, der er interesseret i at høre, hvad der sker. Så man kan godt mærke også, når man kom hjem, og folk de ringede til en, og de spurgte lidt ind til det, og man mødte folk på gaden. Folk var selvfølgelig interesseret i at vide, hvad der skete herude. Det, jeg har lært af det, det er måske lidt, at man skal passe på med at tage arbejdet med hjem. Du skal altid være stolt, og du skal altid være glad, når du møder ind i klubben. Fordi hvis du ikke har dit gode humør, så kan det blive nogle rigtig, rigtig lange dage. Man skal huske at nyde det, mens man kan. Selvom det måske ikke går så godt, hvis du ikke har glæden, hvis du ikke har lysten, så for mit vedkommende, så vil det være svært at vinde. Så det er noget af det vigtigste, jeg har lært. Uden sammenholdet, så ved jeg ikke rigtig, om Brøndby ville være her i dag. Da klubben så kommer i de problemer, som de nu kommer i, der kunne man se, hvor mange mennesker, der egentlig ville hjælpe. Der blev oprettet en fond, Brøndby Supporters Trust. Altså, det ser man ikke i andre klubber. Så sammenholdet er utrolig stærkt, og den her klub, den er bygget på sammenholdet. Man har virkelig kunnet mærke en sprudlende optimisme omkring alt. Man kan se, at der er kommet en rød tråd i den sportslige ledelse og i den sportslige sektor generelt. Vi siger ikke, at vi skal være verdensmestre her fra start af. Vi skal udvikle os, og det er en proces, det her. Men nu er jeg jo selv en del af processen og mærker det til hverdag, hvordan det er, det fungerer. Og jeg kan se rigtig mange positive elementer i det her, så jeg er positivt indstillet til det her. Og jeg har haft en del gode samtaler med Thomas og Claus. Så det er selvfølgelig klart, at når man ved, hvad der foregår, så er det jo nemmere at identificere sig med det, som man nu prøver på. Jeg er utrolig stolt over at blive anfører. For mig personligt, der er det noget af det største, som jeg har oplevet i min karriere, det er at blive Brøndby eller blive anfører for den klub, som jeg altid har holdt af.